Du skal deltage i trivselsmålingen, fordi det er din mulighed for at blive set, hørt og anerkendt. Og det er der, du har mulighed for at direkte at involvere dig i, hvad der sker på din arbejdsplads. Det er her, hvor man har mulighed for at få sat ord på det, der kan være svært, enten at sige højt eller få snakket om. Og det er det, der er med til at sætte dagsordenen for at fremme din trivsel. Den kan sætte spot på, hvis nu jeg har det dårligt. Hvis jeg har ondt i maven og går på arbejde, jeg synes, jeg har et stort psykisk pres. Jamen, så er det det, der kan åbne for, jamen, hvad er det, vi skal gå ind, hvad kan vi hjælpe dig med som medarbejder? Det er jo så med trivselsmålingerne, det er generelle spørgsmål, og noget passer bedre til en end andre. Men man svarer så godt, man kan, og er der noget, man slet ikke kan besvare, eller tænker, det vil jeg faktisk godt have noget hjælp til, jamen, så henvend dig til din nærmeste leder og få noget sparring på det, eller din arbejdsmiljørepræsentant. Du kan være helt sikker på din anonymitet i besvarelsen på en trivselsmåling. Nu kan jeg tage mig selv. Nu er du Ronny, du er sygeplejerske, du er mand. Og kan man så ret hurtigt se, jamen hov, det passer lige med det, du har svaret her. Sådan bruges data ikke, og det er vigtigt at understrege. Det er data, der bliver brugt, det er de besvarelser, du kommer med, hvor vi skal se det i lyset af netop trivsel, og vi skal se det bredt. Når du udfylder trivselsmålingen, så er det også vigtigt at huske på, at vi alle sammen her hver vores rolle og hver vores faglighed. En ergoterapeut og en sygeplejerske og en hjælper, det er ikke sikkert, at de udfylder den på samme måde. De har hver deres kompetencer og hver deres faglighed. Men vi er alle sammen ligeværdige, og det er derfor, det er vigtigt, at alle vores stemmer bliver hørt. Vi har så meget brug for dig til at udfylde den sociale kapitalmåling lige om lidt. Og så har vi om noget brug for, at du gør det, fordi det er vigtigt for dig, det er vigtigt for dit team, og det er ikke mindst vigtigt for os som ledelse. Og jo flere, der svarer, jo bedre kan vi følge op på både det gode arbejdsmiljø, men også det mindre gode arbejdsmiljø. Derfor, få den udfyldt.